Dette video handler om en produkt, som jeg har lavet, som løser alle udendørs lusproblemer. Vi har 3 slags udendørs lus. Vi har denne slags, som repræsenteres med de her. Vi har sådan nogle motion detector luse, som hver gang nogen går forbi, den starter og lyser. Og vi har andre ting, som jeg har repræsenteret med den her, som er på timer, og som skal også for eksempel tjenes også samtidig som udendørs luse tjener. Og jeg har lavet den boks, sådan som løser alle disse problemer. For eksempel denne slags motion detector lus, den med denne boks starter kun når det er mørkt, ellers den tjener ikke. Og de her også på samme tid, man kan sætte timer på, men starter også så snart det er mørkt, og når det er lys, den tjener overhovedet ikke. Og det er ganske nemt at sætte i gang, men hvis man vil være mere sikker på, eller vil sætte som en del af systemet, det er bedst at tilkalde en elektriker til at sætte på. Og man skal se, den har en indgang, og ganske almindelig indgang med jordforbindelse, og den giver 3 udgang. Det ene, som det giver strøm, når det er mørkt. Det andet, det giver strøm, når det er inden for det interval, som man har sat i sin timer. Og den her, den giver strøm kun når det er både i den tidsramme, som man har sat på i timer, og når det er mørkt. Og det er så simpelt, vi sætter det ind i strømmen. Det skal være fast, man skal, den røde side, det skal være der, som det er fast med. Hvis man kan ikke selv finde ud af det, man skal tilkalde elektriker. Den har en måler, som udregner, hvor man forbrug man har generelt for udendørs lus. Det er godt, hvis man vil vide, hvor man bruger til udendørs, især i det juletider. Det er 2 knapper, som tjener hele systemet, og de er sikring på 13 ampere. Og den her, det er en speciel sikring, som er med lovgivning, og den er ret fuldsom, og hvis man rører pludselig med elektricitet og sådan noget, den hopper. Det er en manuel kontakt, som man kan springe det hele systemet og tænde på lyserne direkte. Og det er timer, som i det, jeg har sat det på, jeg tror, 1750, og lige nu, og klokken på timer, det vil sige om 6 minutter, den starter. Og den her, det er selve motion lys, om det er mørk eller lys. Den har sådan en sensor, og den skal være sådan ved vindue, sådan som, og den kan
udendørs lys kan tænde eller slukke det. Nu, hvis jeg beholder det sådan i mørke, den man kan sige, det lyset som motion detector, den er tændt, fordi det er mørketid. Og jeg har holdt sensoren i min hånd. Og den nu fungerer som det skal, så længe det er mørkt. Og den sensor siger det til dig, det er mørkt, og det må det gøre. Og fungerer som almindelig. Og når hvis for eksempel lyslader, og nu den er stop, det vil sige, det er lys. Det er så her, det er en smule lys som det er lys. Så den, og det starter ikke. Og den siger, jeg er stadigvæk 4 minutter til. Og jeg holder lidt pause, og jeg starter. Nej. Og du ved, generelt den løsning, når den forhindrer at tænde i, hvad det hedder, når det er lys, den hjælper enormt med opsparing. Og det andet opsparing, som den system har, man behøver ikke at skifte alle sine gode gamle lyse med de nye. For eksempel den her, det er en nordlys, og det er en nye slags, det er med plastik og sådan noget. Mens de gamle, det var med galvaniseret stål, og de holder i 15 år, og måske langt mere. Og det er virkelig sådan at smide dem ud og købe sådan noget plastik, fordi de nye plastik, de har sensor. Den her, så man skal ikke skifte nogle lamper eller sådan noget. Ens lamper fungerer som det skal. Og med den her måler, man kan sige, om man bruger sådan nogle formalt forbrugslamper, og måske man kan skifte selve lampen med en lampe, som bruger mindre el, og for at det kommer til at betale bedre. Så forbruget kan siges her, den kan tjene her, og her det er manuel, og den her det er timer. Og jeg tror, det er snart den skal tjene. Og undskyld, hvis jeg satte timeren lidt for meget. Og jeg skal også sige, den her, jeg har sat til at repræsentere. Vel, lige nu, den er, hvad det hedder, lys og sensoren, det bliver lidt mere sensitiv, fordi det er klokken 6 om aftenen, og det er lidt mindre lys, så hurtigere den bliver, og hvad det hedder, tjene. Hvad ellers jeg ville sige om den system? Den er ellers ganske godt, den er ganske sikkert, og jeg tror, den vil komme til at koste for mig, og med arbejdstid og alt, det er omkring 1000 eller 1200 eller mere eller mindre, i hvert fald mellem 1000 til 1500. Og jeg tror, det vil godt betales, hvis selvfølgelig, og hvis der er nogen, som vil markedsføre det med forretning og sådan noget,
Det ville være godt. Og i går jeg vidste, at en elektriker, han kunne godt lide det. Vel, nu timer og bliver kendt, og den her viser, at alle de ting, som er på timer, kan nu starte med at fungere. Og så er snart, men de lamperne, de tjener ikke, fordi ifølge den her sensor, det er stadigvæk det daychill. Men så snart den her sensor finder det natchill, så lysene starter at tjene. Og hvad det hedder, og de bliver tjent så længe som det er timer, og det er mørkt. Og for eksempel lige nu, hvis for eksempel lad os sige, det er tidligere om morgenen, vi har sat timer til at den tjener klokken 6 om morgenen, og det klokken 6 om morgenen, det var mørkt. Men nu det er klokken 7, og hvad det hedder, det er lys. Så vi sætter den sådan sensor siger, det er lys. Så den slukker det hele. Både hvad det hedder, den motion detektor, og de slukker det hele. Og vel, så simpelt er det er, hvad det hedder. Det er ikke så meget, og det kan siges. Det er stadigvæk timer. Det er stadigvæk ting, som der var på timer. Det er stadigvæk fungerer. Men de, som var på mørk eller lys, eller både timer og mørk eller lys, de stopper. Fordi den har timer, men den er lys, den tjener ikke. Og undskyld, det tager så lang tid, den video, men jeg håber, den var informativ nok til at I bestiller en, som jeg laver det. Og tak for det. Nu fortsat timer er tjent, og det er mørkt, og alle lysene er tjent. Og snart timer bliver slukket. En ting jeg har glemt at sige, og her på den lyssensor, det er den som med firkant, den røde med firkant og kryds over det. Her man kan bestemme, hvor den sensor på den her, og skal være sensitiv over for lys. Med lille smule mørke, den skal starte, eller det skal være ret mørkt for at starte. Den man kan indstille med den her. Det er også den her knap, som det er auto, manuel eller on. Man kan ofre den her, og hvis man offer den her, den fungerer ikke mere. Det går ikke gennem lys. Og man kan også ånde det. Det vil sige, den hvad det hedder, om det er sensor eller ej, den beholder tændt. Og det kan være auto. Og når det gennem sensoren fungerer. Og vel det er 1 minut til, og bedre sagt, med den her boks, man har fuld kontrol over, hvornår man vil have det automatisk tjenes eller slukkes, man vil have manuel tjene eller slukke, og man vil have kun bruger timer, kun bruger lys
sensor, eller man vil bruge begge lys eller mørke. Den giver alle muligheder. Derfor jeg har kaldt det som en løsning, som løser alle udendørsproblemer. Lige nu timer gik off, og det sensor er i min hånd, det vil sige den lyser rød, det vil sige det er mørkt, ifølge lyssensor. Men lamperne er slukket. Hvorfor? Fordi det er timerskilen, det er over. Det vil sige, at vi vil have vores udendørs lyse er slukket klokken 12 om natten. Så det er nået til klokken 12, og de er slukket. Og det var det. Og for eksempel nu, det bliver lys, og så det er intet at tjene mere. Det var det hele, og tak for, at jeg har lyttet til min video, og jeg håber, I kan lide det, og I bestiller en. Og den siger heller ikke, og hvad det hedder, så grim ud, man kan sige. Det er ligesom almindelig elvoks.